Vi har pointene for den første hoppe i klassen. 11 år og ældre. Klassen er sponsoreret af Christina og Jesper Holst Christiansen. Vi har to heste, der ikke er mødt. Det er katalog nummer 27 og 28. Derfor starter vi med katalog nummer 29. Donna Isa efter C.U. Manchu ud af Drimea, som er en medalje. Afledet ejet af Isa Stott i Slagelse. Point for type. 9, 9, 9,5, hoved og hals, 9, 8,5, 9, point for krop og overlinje, 8, 7,5 og 8, point for ben, 5,5, 5,5, 6, og point for bevægelse, 8,5, 8,5 og 9. Giver en samlet score på 40,17, 40.17 til katalog nummer 29, Donna Isa. Og vi har pointene for katalog nummer 30, Lothar Rabes, efter Lothar El Nil ud af hoppen Nak Ola Bes efter SW Basati, afledt af Ravnvald Hugstad i England, ejet af Mette Bak i Nyborg. Point for type. 3 gange 9,5. Point for hoved og hals. 3 gange 9,5. Point for krop og overlinje, 3 gange 8,5, og point for ben, 5,5, 5,5 og 6, og til sidst point for bevægelse, 3 gange 9. Det giver en samlet score på 42,17, 42.17 points, til katalog nummer 30, Lothara Bess. Vi har hermed også en klassevinder, tillykke med det. Katalog nummer 30, Lothar Rabes, 42,17 point. Kommer ind i ringen igen som klassevinder, giver hende en stor hånd. Lothara er efter Lothar El Nil ud af hoppen Nak Ola Bes. Klassen er sponsoreret af Christina og Jesper Holst Christiansen. Har vi en af dem her til at komme og hjælpe med præmieoverrækkelse? Christina eller Jesper Holst Christiansen? Nej, det har vi ikke. Så klarer Victoria Jære opgaven for os. Tillykke. Nummer 2 i klassen er katalog nummer 29, Donna Isa, med 40,17 point. Donna Isa er efter hængsten C.A. Manchu ud af hoppen Drimea efter medal, afledet ejet af Isa Stott i Slagelse. 2 smukke hopper, vi glæder os til at gense senere i championatet. Victoria Jære
er her til at overrække præmierne. Det er også Victoria, der står bag de smukke, smukke kranse, vi skal se lidt senere på dagen til vinderne af championaterne. Vi siger tillykke til de to smukke hopper. Og giv dem en stor hånd.